Se med næste gang i Naturligvis, hvor jeg får besøg af Frederik med sin mor Jette, og får besøg af tempraneterapeut Lone Sørensen, som vil fortælle om epilepsi. Ja, jeg vil fortælle om tempraneterapi, hvor en metode, hvor med det er muligt at behandle hjerneskader, epilepsi og andre hjernedysfunktioner, og man kan lære at gøre det på ens egen familie. Så se med næste gang i Naturligvis. Det bliver rigtig spændende.